Hvorfor golf det gavner? Fordi det er en pissefed sport. Fordi golf er en god måde at komme ud og få noget frisk luft. Alle kan være med, ung, gammel, konkurrere mod hinanden. Fordi det er meget socialt, og man får motion og kommer i godt humør. Og... Golf det gavner, fordi den gennemsnitlige danske golfklub skaber en stor lokal omsætning. En golfklub i Danmark omsætter for ca. 9 millioner kroner og skaber ca. 13 fuldtidsstillinger. Golf gavner, fordi at, man kan spille det meste året rundt. Golf det gavner moralen, fordi man er sin egen dommer. Jeg synes, golf gavner, fordi at det er en fantastisk sport. Kom ud og få noget frisk luft. Det er et fantastisk spil. Det leger med din hjerne. Og så er det en god måde at komme sine venner ved. 5 timer på en golfbane, det er noget af det sjoveste, man kan opleve.